livsændrende for kunstneren Geo Jagunov, der stammer fra Belarus. Med et blev ikke kun hans arbejdsgange, men hele hans tilgang til kunsten lagt op, for pludselig blev naturen mere spændende end det at skabe kunst bag en computerskærm. I Klinteskoven på Møn så kunstneren Geo Jagunov en flintesten. Der var jeg bare solgt. Selvom han var omringet af andre kunstnere, måtte han bare have stenen med hjem. Og så gik jeg bare rundt med den sten, som om det var sådan en baby. Jeg virkelig så holdt til det, og alle andre gik og grinede af mig, men altså, det var virkelig sådan en meget stærk øjeblik for mig lige der. Stenen har nu i 8 år boet hos Geo Jagunov, og siden kunstneren oplevede naturen på Møn, har hans kunstværker primært bestået af flint og mos. Det er sådan, men så kommer det ligesom alt andet rundt omkring, som jord, lys, vand. At mos, flintesten og regnvand skulle blive omdrejningspunktet for hans kunst, lå ikke i kortene, da han i midten af 20'erne dimitterede fra Det Kongelige Kunstakademi med et speciale i digital kunst. Kunne jeg ligesom tænke, okay, er det noget, jeg har lyst til at ligesom resten af mit liv bruge 8 timer foran skærm hver dag? Og så begyndte jeg at sådan tænke på, hvad det alles skulle være af materiale, hvilken praksis kunne man indtage. Så når jeg ligesom så det her mos og flint, der var det bare så, okay, det er det. Ikke så langt fra Møn har han i lidt under et år fået lov at udstille et af sine værker, nemlig på Vordingborg Gymnasium. Jeg er virkelig glad for at komme og besøge de her værker, så det er sådan, man ikke siger dem en til, man besøger dem, man plejer dem, og det er en fantastisk følelse, så man virkelig føler som en del af det her område. Hvert halve år kigger han forbi installationen, og det er der en særlig årsag til. Det er fordi, det er levende værk, altså den har levende planter. Værket på gymnasiet i Vordingborg er ikke det eneste, som Geo Jagunov arbejder på. Lige nu fundraiser han til at kunne skabe en lignende installation på Geocenter Møn. Jeg glæder mig rigtig meget også, altså specielt med Møns Klint Geocenter. Det er sådan nogle steder, som virkelig inspireret mig til at starte hele den der forskning, hele den der type kunstværker. Kunstværkerne har da også fået vokseværk. På Gåsetårnskolen i Vordingborg har Geo Jagunov i samarbejde med en 8. klasse udarbejdet værket her. De var enormt glade, at de kunne få lov til at komme ud og grave og lave noget, hvor de kunne bruge deres krop. Her er arbejdsgangen dog lidt en anden. Jeg har introduceret nogle enkelte patches med mos, og så får det ligesom lov til at vokse derfra. Mens mosset her vokser der også en drøm hos kunstneren om at få lov til at placere endnu flere værker i området. Der er faktisk flere både konkrete værker, men også projekter, som er under udvikling. Geo Jagunov vil i fremtiden gerne flytte sin familie til Møn og altså komme tættere på sin inspirationskilde. Nu kan vi blive inspireret af en vejrudsigt, måske, den ser i hvert fald ikke så spændende ud, men i morgen bliver det mest skyet, og der